Der er så nogen, der ikke ved, det er svært i Danmark. Det er blandt andet Maja. Hun er iværksætter, og hun har erobret det afrikanske marked med solceller. Velkommen til Dancom TV og til VV Sjælland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TVV Sjælland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter. Vores sendesider står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancom.tv@gmail.com. Maja, for 3 år siden så begyndte du at sælge solceller. Hvordan får man sådan en vanvittig idé? Jamen det gjorde vi i og med, at vi havde en god kontakt nede i Kina til en fabrikskæde, der lavede nogle rigtig god kvalitet af solcellepaneler og inverter. Og dengang var det danske marked gunstigt, så den var oplagt at starte her. Og så fandt politikerne ud af, at hende Maja, hun fik råd til at tjene en masse penge, og det gik hende rigtig, rigtig godt. Så det må vi gøre noget ved. Det synes de skulle lave om på. Så ændrede de reglerne, og igen, og igen, og igen. Indtil danskerne blev rigtig forvirret, så tænkte de, vi tør ikke investere i solceller mere. Det var i jer, der tænkte det? Altså i jeres firma, der tænkte, vi vil ikke investere i det, eller var det publikum, gæsterne, kunderne? Ja, danskerne er forvirret over reglerne og tør derfor ikke at investere i solceller mere. Kan du lige skrive ud i pap for mig? Solceller, altså jeg overvejede på et tidspunkt at investere i det, men så droppede jeg det så igen. Hvordan har forløbet været med solceller, siden I startede, hvor det virkelig var noget, der kunne betale sig? Jamen i starten, der var reglen, at man kunne investere til en husstand op til et 6 kW anlæg, hvilket passer til et almindeligt behov. Og så kunne man på årsbasis regne ud, hvor meget har man produceret, hvor meget har man brugt, og så lave en mellemregning der. Den regel fungerede rigtig godt. Så har de lavet det om flere gange indtil nu, hvor reglen er, at man har det på timebasis, hvor man siger, hvor meget har man brugt, og hvor meget har man produceret inden for hver time. Og man producerer selvfølgelig mest om dagen, hvor man er hjemme om aftenen og om morgenen. Og man producerer mest om sommeren, hvor man bruger mest om vinteren. Så jo, det er blevet en dårligere forretning, men det er stadig en god investering. Men det har jo altid været sådan, at Nese for eksempel, de købte strøm i Norge, Sverige, Danmark, hver fulde time og gik ind og så sagde, hvad koster det per time? Hvorfor skal forbrugerne så ikke også gøre det? Jamen, fordi jeg synes, at som regering, de går ind og siger, at det er rigtig vigtigt med grøn energi her i Danmark. Så når danskerne nu selv ønsker at investere i grøn energi, hvorfor så ikke lade dem gøre det? Men har det ikke været den fordel, at man har så kunnet ansætte flere medarbejdere inden for det offentlige til administration? Jo, men så kan man så sige, at der har været ansat en masse, og en masse selvstændige, der nu har solgt solcellepaneler, der har monteret de her anlæg, der har været elektrikere ude og installere inverterne. Der har været rigtig mange i gang. Efter at de har ændret reglerne, så går alle håndværkerne konkurs, solcellefirmaerne går konkurs, så de har en hel masse arbejdsløse, så det kan jeg ikke se en fordel. Så Maja, du har så besluttet i stedet for at tage til Afrika og sælge sand i stedet for? Ikke sand, men solceller. Det, jeg har undersøgt, da vi så valgte at gå internationalt, der undersøgte jeg Afrika. Jeg besøgte Udenrigsministeriet i forskellige afrikanske lande og fandt ud af, at det, der var vigtigt, det var, at jeg ville ikke ind i et land med stor korruption. Jeg vil, og det er der noget af alligevel i Afrika. Jeg vil ikke ind i et land, hvor de var så fattige, så de ikke havde råd til at investere i solceller. Og til sidst ville jeg ikke ind i et land, der var så veludviklet, så der allerede var et stort marked. Det endte med Sydafrika og Kenya, og i Sydafrika der er allerede et rigtig stort marked. Så jeg valgte Kenya at gå ind. Der er et meget stort potentielt marked, men ikke særlig mange solcelledistributører på nuværende tidspunkt. I min verden lyder det fuldstændig vanvittigt. De har ikke elektriske tandbørster, de har ikke mikrobølgeovn, de har ikke mobiltelefoner, de har overhovedet ikke brug for strøm i Kenya. De bor i telter og går i sengen, når solen går ned. Det er for sent. Men de har stadig brug for lys. Og når klokken den bliver 6:30 dernede, så er der sort. Og de arbejder i løbet af dagen, og derfor har mange af dem brug for at læse i løbet af aftenen. Og de kan ikke læse, når der er sort, så de har brug for lys. Og de har også brug for andre elektriske midler. Også deres hoteller har brug for en masse elektricitet, som også nogle gange ligger udenfor, hvor der ikke er elnet. Så kommer du her fra Væksthuset i Holbæk, og så siger du, her er jeg. Jeg kommer fra Danmark. Jeg har lige en trailer fyldt med solceller. Hvor skal jeg placere dem?
Og så nemt er det så ikke lige helt. Vi har benyttet et firma nede i Afrika, der hedder Growth Africa, som er nogle danskere, der sidder og kender markedet rigtig godt. Der er mange danske virksomheder, der bruger dem til at komme ind på markedet. De har lært os om markedet. Vi har været dernede, besøgt dem. De har sat en masse møder op med udenrigsministerier og organisationer og kunder, hvor vi har været rundt og fundet ud af, hvad går det her marked ud på. Vi har så kommet rigtig godt ind i det. Vi har fundet en partner og lavet et joint venture med den kenyanske partner. Hvad betyder joint venture? Det betyder, at vi har lavet et firma sammen, hvor vi ejer 50% hver. Og i mit firma, der er det så, jeg ejer 50%, og en kinesisk fabrikskæde ejer 50%. Så vi står inde i et kinesisk fabrikskæde, og mit og mig, og den kenyanske partner, som er stor distributør dernede i dag. Hvad med korruption? Ja, det kommer vi helt sikkert til at blive udsat for, men det ønsker vi selvfølgelig overhovedet ikke at være en del af. Det vi også fik at vide dernede, sige nej første gang, og det bliver hårdt at sige nej, blive ved med at stå fast, det bliver rigtig svært, men når man først har sagt nej en gang, de ved, at man ikke kan lege med en, jamen, så bliver man ikke udsat for det igen. Hvad betyder nej? Hvordan siger man nej på afrikansk? Jeg kan sige jambo, det betyder hej, men jeg kan ikke sige nej. men altså, alle danske firmaer, selv de store internationale, der har afsat penge til korruption uden store verden, bliver jo hængt ud i medierne, hvis det er, de bare så meget som giver en æske tændstikker med Dannebrog på. Ja, lige præcis. Og vi ønsker at gå fuldstændig ned på en nul-tolerance. Sådan så, at alle firmaer dernede ved, at vi er bare ikke med på korruption. Men man skal is i maven, når det er, man sidder og forhandler med nogen, og så jamen, I kan få en ordre på 100 millioner, og I skal bare lige give os lige en mikrobillion. Ja, og helt sikkert, og det vil de prøve på. Men vi bliver nødt til at sætte en linje og sige nej. Ja, hvordan kan man sige nej, og hvordan kan man sikre sig at få ordren? Jamen, det kan man ved at have de bedste varer til den bedste pris. Når nu, at du så har fået indført solceller mange steder, så får du lige pludselig nogle kollegaer, der går ud og underbyder dig ude i den store verden. Det plejer danskerne at være helt fantastiske til. Mm. Der er rigtig mange indere nede i Afrika, og de er rigtig gode til at komme med lave priser. Det vi så har gjort, det er, at vi kommer ind med god kvalitet, og de er rigtig træt af dårlig kvalitet dernede. Så vi kommer ind med nogle A-kvalitetsprodukter, hvor de går ind med B-graded produkter. Og plus vi har nogle patenterede produkter, som slet ikke kan sammenlignes med andre produkter på markedet. Så der står vi stærkt. Og så du går ud med en solcelle, og så står der, og så er der Dannebrogsflag på, hvor der står Made in China. Nej, for vi laver produktion ned i Kenya. Vi starter op her i... Ej, det er jo da fantastisk for landet. Lige præcis, det er det nemlig. Den helt store kunde dernede, det er regeringen, og de vil rigtig gerne have lokalt produceret. De vil gerne sætte gang i det kenyanske marked. Og der findes kun én fabrik dernede, der laver det i dag. Og i og med, at vi har fabrikation i Kina, så er det bare at flytte det til Kenya. Vi beholder selvfølgelig stadig i Kina, men vi starter også produktion op i Kenya i starten næste år, og mener, at vi bliver foretrukne leverandør til rigtig mange kunder dernede. Er det en hemmelighed, hvor mange penge og hvor mange timer du har brugt, inden du er nået så langt til det her? Fordi du er trods alt en lille iværksætter, som lige pludselig, hvor regeringen vælter dig omkuld. Ja, hvis man er kreativ, så kan man godt gøre det for få penge. Der kommer selvfølgelig, man bliver selvfølgelig altid nødt til at investere noget i det. Men timerne, det er mange. Jeg har ikke tal på det, men det er rigtig mange. Så det skal man vide, inden man går ind i det. Man skal lægge mange timer i det. Hvor meget er du så ude i Kenya om året? Jamen, jeg kommer til at tage dig ned i hvert fald en gang hver tredje måned. For hvad? For at holde styr på dem. Fordi det er Afrika. Og de er søde og venlige. Men hvis man ikke er over dem, så kører de lige pludselig deres eget løb. Det er deres arbejdsmoral der med, at nu har de fået nogle penge, og så går de ud og køber tøj og bruger dem. Ja, det er det desværre. Det er heldigvis ved at vende dernede, og vi får selvfølgelig en fabrikschef dernede, som vil være kineser til at holde styr på det. Og der er også nogle kenyanere, som kører rigtig godt, men der er dem, de ufaglærte, dem skal der holdes øje med. Hvor mange medarbejdere er der på sådan en fabrik i Kenya? Der kommer til at være omkring 100 inden for det første år. Og det er jo flot. Ja. Hvor meget kontakt har I så med politikerne? Meget. Rigtig meget. Allerede nu. Og det er også vigtigt. En vigtig del af det. Har du danske gaver med sådan en den lille havfru eller noget med derude? Det er sjovt, du siger det. Det var faktisk lige præcis det, jeg havde med. Jeg havde den lille havfru med derude, og det kan de rigtig godt lide. Danskerne har et rigtig godt ry derude.
Men det er jo også fordi charterbyråerne har jo rejst i mange år, ikke? Og man er kendt fra mange aktiviteter omkring miljøet i Danmark, ikke? Det er man nemlig, jo. Ja. Bliver du rig? Det er ikke det, der er formålet, men det kunne da være meget sjovt. For 2,5 år siden, der var der 2 skuespillere, der sprang ud i det og overtog Holbæk Teater. Holbæk Teater var veldrevet dengang, og i dag er det endnu flere aktiviteter. Der er så utrolig mange aktiviteter på Holbæk Teater. Christoffer, dengang Brian og dig I besluttede jer for at skulle være teaterdirektør og bosser. Havde I så forestillet jer, at det gik så godt, som det er gået? Ej, vi havde selvfølgelig lagt en plan. Og den har vi fulgt, så det bare lykkedes bedre, end hvad vi havde håbet på. Ikke? Det er jo fint nok, at man har et mål, og så skyder efter det, men det er jo ikke ensbetydende med, at den ryger ind første gang. Og det må man sige, den har gjort her. Vi har, på de 2,5 år, vi har været her, har vi tredoblet vores publikumsantal. Så det betyder jo meget for sådan et hus her, at der kommer nogle folk igennem huset og får nogle store oplevelser, og går ud og siger det videre, og hiver nogle venner og nogle naboer med sig. Så det går over al forventning, og jamen, nogle af de mål, vi sådan har sat os, det vil være sig med publikumsantal, det vil være sig med økonomien, som skal til at drive sådan et sted her, der går det altså bedre, end vi havde tur og håb på. Ja, fordi et teater, der står et kæmpe lokale, tomt, i 20 timer i døgnet, og ikke bliver brugt til noget som helst, men I bruger det til rigtig mange forskellige arrangementer. I dag har Holbæk Erhvervsforum blandt andet haft et arrangement. Vi vil rigtig gerne, at når vi har de her fuldstændig fantastiske faciliteter, at vi så får dem brugt så meget som muligt, får så mange som muligt igennem huset. Og så er en del af illusionen jo også, at teateret åbner om aftenen og byder publikum indenfor. Men det er vel ikke nogen hemmelighed, at illusionister, de øver sig også. Og det er klart, at selvom vi først spiller forestillingen kl. 20, så har vi altså skuespillere i huset fra kl. 10 om formiddagen, og så til kl. 16. Og så har de jo så, hvis de skal på om aftenen igen, så har de så lige en aftensmadspause der, hvor de kan nå hjem og hilse på familien, og så går de så på scenen om aftenen. Og så har det vel også betydning, at I har, fra dag 1 har haft opbakning og blevet meget omtalt i for eksempel Nordvestnyt og lokalaviserne herude. Det har det bestemt. Det er jo en del af at få sådan en sådan en god spiral i gang, det er, at man får nogle folk gjort opmærksom på, at man eksisterer. Så er det vores ansvar at præsentere nogle spændende arrangementer, så de, når de læser om det, siger, det vil vi da gerne lige ned og se. Og hvis det så også lykkes, når de er inde at se det, så går de også hjem og siger, ej, jeg var på Holbæk Teater i går, og det var så godt. Så har I sendt jeres sæsonprogram ud. Det har I sendt ud til mange kommuner her i området. Og det vil sige, at økonomien må være rigtig god for, at man har råd til det. Ja, det er klart, det er en af de store økonomiske poster her i huset. Det er at få et sæsonprogram husstandsomdelt og få det ud til folk. Og det er noget, vi har prioriteret lige fra, da vi kom herned første gang, eller da vi startede de første par dage, så var det noget, vi bladrede igennem de eksisterende og sagde, hvorfor bliver det kun uddelt lige her omkring Holbæk? Det er jo i hvert fald hele kommunen, der betaler til det. Så i første omgang, så sagde vi, lad os lige få det ud, så alle, der bor i Holbæk Kommune, de modtager sådan et her, og får et tilbud om at komme herind og deltage i det, vi præsenterer hernede. Og så vil vi gerne lige så stille komme lidt ud over kommunegrænsen, fordi vi kan jo mærke, at når vi præsenterer Rasmus Klump, som vi gjorde i sidste sæson, eller andre af vores store produktioner, så lokker det jo også folk til, som ser plakaterne osv. Og det er jo også en del af opgaven, når man har et teater i Holbæk, det er at lokke folk hertil, måske give dem en aften i byen, hvor de også lige går ud og spiser lidt, og så går man ned på teateret og får en god oplevelse sammen med hele familien. Så giver det en anden mening for en by at have nogle kulturtiltag, som også kan lokke nogle, ja, det der man kalder lokalturister hertil. Ikke? Så har I fået ansat 2 nye medarbejdere. Det ser ud som om i programmet, at det betyder, at I har fået tid til at gå på scenen, så I er med i nogle flere forskninger i denne her sæson. Ja, det, man kan sige, i og med at vi har fået ansat en ny PR-medarbejder, en rigtig dygtig kvinde, som hedder Marianne,
Og vi har fået ansat en fuldtidstekniker mere, som hedder Mikkel, som så primært tager sig af lyd- og lysafdeling. Så har vi jo så fået frigivet nogle timer, Brian og jeg, til at gå mere aktivt ind i det kunstneriske. Vi har jo begge to... Det er i uddannelse. Det er jo det, vi er uddannet til. Og nu har vi så et par år her taget os af det forretningsmæssige og involveret os meget i husets gang. Men det er jo skønt nu her i forbindelse med vores 30-års jubilæumsforestilling, at vi så begge to kan hoppe ind og sige, den her, den laver vi selv sammen med et godt hold af rigtig gode skuespillere, som vi så inviterer til at være med. Og så skal du fortælle om, hvad det er for forestillinger, man kan komme til at se. Nej, allerførst, sidste år startede I med guldkortet, som faktisk gjorde, at man kunne sidde og vælge og vrage det hele, og til næsten ingen penge. Ja, og det blev en fantastisk succes, synes vi. Så den har vi valgt at fortsætte med. Og der kommer flere og flere, som gerne vil have et guldkort. Nogle prioriterer det frem for et par vinterstøvler og sådan noget. Det er jo skønt, at man prioriterer at komme ud og få nogle levende oplevelser. Og vores mission er ikke at tjene så meget som muligt, men vores mission er jo, at vi er sat i verden til at give så mange som muligt så gode oplevelser som muligt. Og så kan man sige, vi vil gerne have, at folk de ligesom siger, jeg er medlem, eller jeg har et forhold til teateret, så når der er noget, der interesserer mig, så går jeg bare ned. Eller måske tør jeg også tage nogle chancer, så selvom jeg ikke er så meget til moderne dans, så koster det mig ikke ekstra også lige at gå ind og se det her, og blive udfordret lidt kulturelt. Det er en opgave, som vi har kunne løse ved at lave sådan et guldkort der. Og heldigvis er der mange, der har taget imod det, og det betyder også, at der kommer noget mere flow. Altså jo flere gange dørene bliver åbnet, fordi der er nogen, der vil ind og sidde i de røde sæder, jo sjovere er det jo. Det må også være sjovere for kunstneren, der står på scenen, at der er fuldt hus, i stedet for at der sidder tre med kortstrakte arme. Lige præcis. Det er jo sådan, det er med kultur, og det er det, som vi jo på en eller anden måde skal bibringe med, at kultur, det handler om, at vi skal være sammen om det. Det handler om, at vi skal sige ja til det. Venten det billedkunst, så skal vi sige, det kan jeg da godt se, det er en horisont, og det er en himmel. Eller hvis det er en historie, så skal man sige, når fortælleren siger, der var engang en ridder, der kom ridende på en hvid hest, så er man nødt til at sige, ja, en ridder på en hvid hest, jeg er med på den. Og så kan skuespilleren mærke den energi af en fyldt sal, der siger, ja, vi er med på den her. Og så kan man fortælle videre. Og jeg tror, vi alle sammen har prøvet at være både til koncerter og forestillinger og sådan noget, hvor man har den der fornemmelse af, at publikum de er med i det. Og vi har også prøvet det modsatte, hvor man har den fornemmelse af, at publikum sidder med korslagte arme og ryster lidt på hovedet, ikke? Og det kommer aldrig rigtigt op at svinge. Så det der med, at der er fuldt hus, og man kan mærke, at der er et respons på det, der bliver sendt ud fra scenen, det betyder alverdens, både for publikum og for kunstneren. Hvis jeg sad bag jeres skrivebord, så ville jeg have mareridt bare ved tanken om, at få en dårlig anmeldelse af en forestilling, og så alle guldkortholderne, der tænker, ej, det vil jeg sgu ikke bruge min aften på. Ja, men jeg tror, man lærer lige så stille og roligt at have is i maven. Man kan sige, for få år siden, så var det med abonnementsordningerne jo sådan, at folk købte deres teaterbilletter lang tid i forvejen. Nu er det sådan, at folk de går ind på nettet sådan og siger, hvad skal vi i aften? Så går de måske forbi Holbæk Teaters hjemmeside og siger, hov, de spiller den her, det kunne være sjovt. Og så køber de den klokken 15 og går herned og ser en forestilling klokken 20. Så det er blevet mere en usikker job at drive teater, men man giver til gengæld publikum en enorm fleksibilitet. Og jeg tror, man lærer stille og roligt, at man skal have is i maven, og først når tæppet går fra, lyset går op, og der er musik i højtalerne, så ved vi faktisk, hvor mange publikummer, der sidder derinde. Christoffer, det ved I faktisk allerede i dag, fordi der er nogle af forestillinger, hvor der er meget, meget få pladser tilbage, fordi folk ved, at Holbæk Teater, det er kvalitet. Ja, det må man sige. Og det er jo noget, vi skal gøre os fortjent til, at få den anerkendelse, at nu har vi lige haft et gæstespil Dyrene i Hakkebakkeskoven, som vi arrangerede sammen med Musik- og Teaterforeningen, at så kan vi i god tid sige, der er altså udsolgt på den der. Og der er andre, både stand-up, og der er nogle af vores egne forestillinger, hvor vi kan sige, der er hele aftenen, og der bare er blevet revet væk. Og det er jo noget, man skal gøre sig fortjent til, fordi det er jo sådan med, man kan sige, mange teateroplevelser, koncertoplevelser og sådan, den levende kultur, at man ved jo først, hvad det er, når man har set det. Så man tager jo lidt en chance, når man køber en billet. Og hvis man så
synes, at kvaliteten er svingende, er det ikke sikkert, at man tager den chance lige så nemt. Men hvis man ligesom tror på, at vi gør os umage hernede hver gang, vi åbner dørene, og vi rigtig gerne vil give gode oplevelser, og vi kan opnå den tillid sammen med vores publikum, så tør folk altså godt købe noget til noget, hvor de siger, det lyder da meget interessant, eller det kunne blive en sjov aften, eller et godt grin. Nå, Christoffer, hvad kan vi komme til at opleve her den kommende sæson? Ja. Jamen, jeg var ganske kort lige inde på vores 30-års jubilæumsforestilling, og det betyder, det er 30 år siden, at man startede Holbæk Egnsteater, som vi i dag bare kalder Holbæk Teater. Og det fejrer vi med noget af det, som vi er blevet rigtig gode til og blevet landskendt og berygtet for. Det er vores familieforestillinger, hvor vi rigtig gerne vil samle familierne på tværs af generationer. Bedsteforældre og børn og forældre og unge. Og i år, der hedder den forestilling Den Lille Møghætte og Pulven. Og det er Rune T. Kitte, som jo bor herude i vores område, som er blevet kendt for at omskrive nogle af de klassiske eventyr der. Han har skrevet Klaskepot, og han har skrevet Dolly Dyt og de bøde bjørne, som er en omskrivning af Guldlok og de tre bjørne. Og vi har så valgt at kalde vores Den Lille Møghætte og Pulven. Og det er Kamikaze hedder det. Og det er Kamikaze i eventyrland. Det er craziness for hele familien. Og med nyskrevet musik af Fussi. Og det er en fortæller, som starter med at gerne vil læse et rigtig klassisk eventyr op. Og så begynder eventyret og hele teaterets magi at blande sig. Med at Rødhætte bliver til Møghætte, og han kan ikke holde rede på det længere. Det bliver en rigtig sjov forestilling med masser af musik. Og det bliver fis og ballade, og det bliver en alvorlig historie om at sige ja til fantasien, og sige ja til historierne. Og lige præcis det, vi taler om, at kultur kræver, at man som publikum bare siger ja og går med på en god oplevelse. Så det synes vi var en passende 30-års jubilæumsforestilling. Så har vi noget helt andet, for vi vil rigtig gerne brede den herude. Så vi har også en forestilling, alvorlig forestilling om alkohol. Både om at være misbruger og være medmisbruger. Det har Holbæk Teater en lang tradition for at fortælle forestillinger, historier om aktuelle problemstillinger. Og i den her sæson, der laver vi en forestilling, der hedder Ultimatum, hvor det er en eks-alkoholiker, som hedder Henrik Halby, der står på scenen. Og vores faste publikummer vil vide, at det har han gjort før i en forestilling, der hedder Afhængig, hvad så? Som blev en stor succes. Denne gang, der står han for første gang nogensinde på scenen sammen med hans datter, Julie. Og hun var 16 år, da hendes far holdt op med at drikke. Det vil sige, for hun var 0 til 16, der var hun altså barn i en misbrugsfamilie. Og det er to individer, som har hver deres historie om misbrug. Den ene er misbruger, og den anden er det, man kalder medmisbruger, og vokser op i det kaos og den utryghed, som det giver. Er det skuespillere begge to, eller er det amatører? Glade amatører? Ja, vi kalder det dokumentarteater, for vi kan ikke engang kalde det amatører. De er dybt professionelle inden for deres fag, nemlig at have været der selv. Det er to mennesker, som har haft det helt inde på livet. De er ikke uddannede skuespillere, men vi prøver med dem en måned først i at få sådan et dokumentarteaterforestilling op at stå, hvor man kan sige, egentlig fortæller vi bare deres historie, men vi sætter den i scene med nogle af teaterets virkemidler, med billeder som baggrund, scenografi, lys og musik, så man får de samme effekter, som man kan få ud af en dokumentarfilm, hvor man siger, det var rigtig rørende, vi følte, vi kom helt ind under huden, fordi der også var en instruktør, der havde været inde over, og der var sat lidt musik til. Vil det sige, at I har været inde rent professionelt og arbejdet med de her to mennesker? Det må jo være guld værd for dem. Jeg tror egentlig også, at det terapeutisk er guld værd for dem. Det er vigtigt at få lov at fortælle sin historie, når man har været udsat for noget, men det er også meget modigt at ture stille sig frem nogle aftener for en 320 publikummer, voksne og unge, og så sige, jeg har været misbruger, og sådan og sådan og sådan, og sådan holdt op. Eller fortælle, om ens far har udsat en for det og det og det. Men nu har vi så fundet hinanden og tilgivet hinanden. Og det er jo også en historie om, at der er en vej ud af det, som jeg synes er enormt vigtigt at fortælle. Og det er også en historie til alle dem, som enten har forældre eller pårørende,
som er et misbrug, om at der er en vej ud af det, og at der også er andre, der har det ligesom jer. Det har vi enormt brug for som mennesker at høre. Så det er en forestilling, vi glæder os rigtig meget til også. Hører man noget til moren og konen? Ja, det gør man. De bliver nævnt alle sammen. Men det er så de to, vi har valgt at have på scenen, en far og hans datter. Og omdrejningspunktet er et brev, som hun skrev i forbindelse med sin konfirmation, som hedder: Kære far, du må forstå, jeg hader dig, når du er fuld. Hvor hun fokuserer på, at hun føler, at hun har to fædre. Den ædru, som er kærlig, og som hun ser op til, og den fulde, hvor alle svigtene kommer, og som hun næsten er bange for. Så det er ligesom det brev, som eksisterer den dag i dag, og som hun læser op fra i forestillingen, som er hendes ultimatum, at sige, du skal være ædru på min konfirmation. Den dag betyder noget for mig, den må du ikke ødelægge for mig. Det ultimatum, hun sætter til sin far, det er også med til at skubbe ham i en retning, som hedder, det her, det kan jeg ikke udsætte min familie for. Det er godt nok noget af en præstation at stå på scenen i så lang tid, de to mennesker. Ja, det er det. Det er utrolig flot, og jeg er utrolig taknemmelig over, at de viser os som teater den tillid, og giver os den historie, og føler, at vi kan håndtere den sammen med dem, og for dem, at sætte det i scene, så vi ikke udleverer dem, men så vi fortæller den historie, forhåbentlig til glæde for andre, ikke? Ja. Det var nummer to. Det var nummer to. Så prøver vi det i år, at vi laver noget jul ude på Bro Mølle Kro. En helt klassisk julestue med Trine Pallesen og Anne-Karin Broberg og Brian Christensen og jeg som medvirkende og en god pianist, hvor vi gerne vil have, at man som ung og som gammel kan finde den der julero. Og vi synes, det var fantastisk at kunne lave det ude på Bro Mølle Kro i et samarbejde med dem. Både fordi de har en fantastisk kulisse, som passer rigtig godt til julen. De kan servere den der julens mad, hvor vi påvirker smagssanserne til at, ja, du ved, hygge, og den danske julemåltid, det passer bare rigtig godt sammen. Og så kan vi bidrage med sange og historier og lidt fis og ballade, som det også skal til. Så man får den der wellness af at falde til ro og komme i julestemning og være klar til at gå hjem og holde jul sammen med familien. Og så er det jo også en mulighed for at komme til Jyderup, som jo også er vores område som Holbæk Kommune og Holbæk Teater. Så det glæder mig rigtig meget til, at vi skal lidt ud af huset på sådan en måde. Brian, en anden ting, som I er stærke på, det er, at I har haft nogle virksomhedsledere herinde, og så har I lige brugt nogle timer på at fortælle, hvordan de skal præsentere deres firma, og hvordan de skal holde foredrag og så videre. Og det er der nogen, der har haft glæde af, når de skal ud i den store verden og fortælle om lille Danmark. Det er der bestemt. Vi synes, det skal komme området til gode, at man har et teater her, og også erhvervslivet til gode. For hvorfor skal man have et teater i sådan en by? Men det skal man gøre for, at vi kan bidrage med noget. Ikke bare gode oplevelser, men også give noget af vores viden videre. Og det, vi ved noget om, det er at stå og gå og tale og formidle. Og der har vi altså givet nogle erhvervsledere nogle kurser. Der er også nu her i forbindelse med kommunevalget nogle lokalpolitikere, som siger, at vi vil egentlig gerne lige lære lidt om at stå frem, tale klart og vide, at budskabet kommer ud over rampen. Og der har vi så op i vores prøvesal, så kan man komme op og få nogle ene timer i det. Og en lille solstrålehistorie, vi har med det, det er en ung erhvervsdrivende her fra området, som var så nervøs for at skulle ud og holde sin første foredrag, som vi så lige hjalp igennem det der foredrag. Så, hvordan får du ruttet op i det? Hvordan får du gjort dine pointer klare? Find noget ro, find noget selvtillid i det. Alle de der ting, vi sådan kan give nogle værktøjer til, og sige, hvordan er det, man arbejder som skuespiller? Og give nogle holdepunkter, så man føler, man selv kontrollerer ens foredrag og ved, hvor man er i det. Det tog hun med sig, og det tog hun med sig ind til Bella Centeret og rundt i Danmark, hvor hun skulle ud og holde sit foredrag. Og så for sjov, så meldte hun sig til sådan en europæisk talekonkurrence, hvor erhvervsfolk konkurrerer i at kunne få et budskab ud over scenen. Og det skal være aktuelt og et spændende budskab, men det skal frem for alt leveres imponerende. Og hun er så nu, efter at have fået nogle undervisningstimer herop, og meldt sig til den konkurrence, den første dansker nogensinde, der har vundet sådan den europæiske titel af at være den bedste formidler. Så det er vi lidt stolte af.